Velkommen til alle jer, der kommer og oplever Rammeholdets, Ligeholdets lille bitte forestilling. Det I skal se, det er et lille værk, vi har lavet. Det har vi gjort de sidste 5 mandag eftermiddage. Og vi har lavet en hel masse eksperimenter. Vi har nemlig leget med, hvordan man rent fysisk kan bevæge sig på sådan en scene. Og vi har arbejdet fra en tekst, som vi har læst sammen, som hedder Hvad hvis der var krig i Norden? Jane Teller. Måske er der nogle af jer store, som også kender den. Den her tekst, den har vi prøvet at eksperimentere med, hvordan kan man gøre noget fysisk teaterarbejde ud af det. Og vi har arbejdet med en teknik, der hedder Viewpoints, som handler om 9 regler for, hvordan man skal bevæge sig på sådan en scene. Og det handler om, at man for eksempel kan lave temposkift, man kan gå langsomt, man kan gå hurtigt. Det handler om for eksempel at lave en gestus. Det kan være at vinke eller klyster i håret. Det kan være sådan stompé-agtigt sådan, hvor en ting starter, en anden ting, som starter en tredje ting, osv. Og det handler om, hvor lang varer en bevægelse. Og sådan er der 9 forskellige regler. Dem har vi leget med, og vi har fundet så meget materiale, som vi har sorteret ned til så lidt til 10 minutters forestilling. Og det er det arbejde, som I kommer til at opleve. Så jeg vil bare sige velkommen til teateret, og værsgo. Forestil dig, hvis der blev krig i Norden. Hvis bomberne havde gjort det meste af Danmark til ruiner. Hvis det hus, du og din familie bor i, havde fået huller i murene. Alle vinduer smadret. Og teateren væk. Vinteren er på vej. Vognen bliver væk. Og det regner ind. Hvor vil du tage hen? Bomberne havde gjort det meste af Danmark til ruiner. Hvis det hus, du og din familie bor i, havde fået huller i murene. Alle vinduer smadret. Hvad gør du? Vognen bliver væk. Og det regner ind. Værre end sulten er angsten, men værst af alt er kulden.
på afsted. Hvor skal vi tage hen? Hvor? Vi var bare væk. Hvad skal vi gøre? Der er ikke brug for os nogen steder. Ingen vil have os. Men hvor skal vi så tage hen? Min far arrangerede en flugttransport til Egypten. Min mor er ved at blive vanvittig angst. De har solgt alt, vi havde tilbage. Vi vil bare væk. Væk fra bomberne og krigen. Men en dag skal vi hjem igen. Kom, lad os gå.
fremmed. Anderledes. Det er Danmark. Det kan det ikke være. Det giver ingen mening. Nej, hvor jeg glæder mig til at komme hjem. Det gør vi jo aldrig. Hvis vi tager hjem, skal vi alle sammen dø. Vi skal ikke hjem. Men jeg startede den her hjemme. Det var bare en drøm. Men forestil dig, hvis der alligevel blev krig i Norden. Hvad ville du gøre? Hvis bomberne havde gjort Danmark til ruiner. Eller du? Lygte. Hvor vil du til hen? Hvad vil du gøre? Hvad gør du næste gang, du møder en flygtning? Tak skal I have, fordi I gad at komme og overvære det her. Det var vi helt glade for. Tusind tak, fordi I kom. Ja, jeg ved ikke, om hvad klokken er. 20 år. Mødes lige ude i klassen.